fødselsdagen, mor. Tak, lille skat. Så, afsted med dig. Tillykke, skat. Er det sådan noget, man bruger til at smøre hinanden ind i at slikke af bagefter? Altså, helt godt. Hey, du ser altså forrygende ud, Rebecca. Jeg tænker, at du og jeg har haft samleje, hva'? Føj. Undskyld, hvad havde du forestillet dig? Vi var jo kærester, selvfølgelig havde vi samleje. Rebecca, hvad er klokken? Vil du have gået i stå? Hvem er det? Tillykke med fødselsdagen, mor. Hold lige op med det. Jeg vil da ikke gå glip af min mors 85-års fødselsdag. Hej, far. Hvad siger du? Siger hej, far. Det er en 2-krone. Ja, til din møntsamling. Er jeg møntsamler?